Fasanhaven ligger på en attraktiv adresse på Frederiksberg. Inden for ganske få 100 meter ligger adskillige dagligvareforretninger, sushi-restaurant, caféer og andre spisesteder. Der er gode busforbindelser, og på bare et par minutter kan man gå til Fasanvej metrostation, hvor man hurtigt og bekvemt kan komme til lufthavnen, på stranden eller ind til kulturlivet i centrum. Er man mest til at tage bilen, er der gode parkeringsforhold, ligesom der er rigeligt plads til cyklen. Ejendommen er omgivet af masser af grønt, der er træer og buske og en stor græsplæne, der må bruges af alle husets beboere. Har man lyst til endnu mere grønt, så ligger Frederiksberg Have med slottet og den flotte natur i gåafstand og byder på mange smukke ture og sommerstemning. Blandt andet kan man her få et kig ind til elefanterne i Københavns Zoologiske Have. Fasanhaven ligger tæt på den hyggelige Gammel Kongevej. Tæt på ejendommen finder man Frederiksberg-centret, Falkoner-biografen, motionscentre og store uddannelsesinstitutioner som Copenhagen Business School, Frederiksberg Gymnasium, VUC og TEC.